Guys, der er 80% af jer, som ikke stopper til kanalen. Jeg kan se, der er 80% af jer, der ser min setup-videoer, min gaming-videoer, min gameplay-videoer. Ved hvad, I kan godt lide indholdet, ikke? Men I stopper ikke. Guys, husk at få stoppet, fordi jeg kan også slå jer for, at næste år, der kommer også en masse giveaways og alt muligt på den her kanal. Så det skal man ikke gå glip af, og det er kun for sub, selvfølgelig. Og så nyder jeg bare i videoen. Hey, skal vi lade sætte review, eller hvad? Altså, vi kan godt. Jeg siger det bare igen. Jeg gider ikke have, at nogle små børn, de sidder og græder over, at jeg sidder og roaster deres 20.000 kroners RGB-setup. Fordi at jeg synes, at det er noget lort. De har noget cable management, der bare er fucking puka. Nå, der er også simpelthen en musemod som guldtip. Fortnite keyboard. Fortnite mus. RGB. Det er nok fint nok, hvis man godt kan lide Fortnite. I hvert fald kablerne. Forstyr på dem. De hænger til højre og venstre. Så er der højtaler deroppe. Fuck, der er fuld svedesætter op her. Det her, det ligner meget et meget hurtigt setup, man bare lige har smidt op, hvor det bare skulle virke. Jeg ved ikke lige, headset-kablet kunne man lige så godt køre ind under her bordet, og så op bagved. Der er ikke nogen grund til, at de skal sidde foran. Musen, den kunne nok også godt være trådløs. Det ligner faktisk bare meget setup, der bare lige er sat op, fordi man lige er kommet hjem til sådan enten sin mor eller far, skulle sætte setup op igen, efter man lige har pillet det ned. Der er skærmholder på, ikke det? Så det er jo egentlig meget smart, udover, at hvis jeg skulle tjekke mine alerts. Skal man lige lave en uvending rundt om? Og så lige, okay, tak for sub. Ja, sådan der, og så kan man se det. Perfekt. Så jeg ved ikke lige, hvor praktisk det er. Der er sygt meget plads herover. Hvorfor rykker du ikke lige det hele lige sådan 45 centimeter? Så kan du faktisk se, hvad der sker her bagved. Men det er fuld sved, så jeg ved ikke, hvorfor kameraet kigger ned i jorden. Men fuld sved, kæmpe chat også. Jeg ved ikke lige, hvorfor at chatten skal være så stor, men det må være aktiv. Aktiv chatter. Man kan ikke engang se, hvad der sker på det her billede her. Det er bare blot. Se mere. Der er sådan en Xbox, der er skærm. Det er fandme godt at se, at skærmholder, guys. Musemånden kunne nok godt være større, men det ser heller ikke ud til at være det fedeste bord i verden. Men det er så også dejligt clean ud, det der. Der er faktisk ikke så meget der. Trådløs mus. Måske en ny musemåd. Jackstall.dk, by the way. Og ja, det er sgu nice. Cable management, det, jeg kan ikke, det ser ud til at være en rod herunder. Men ellers så ser det nice nok ud. Så er nok bare kablerne, der skulle fixes. Der er en pande og sådan noget. Håndspritten da. Jeg skal ikke putte på pækken, har jeg hørt. Men foran en keyboard, og så ja, det er sgu egentlig også meget fint. Casual gamer setup, ikke så meget der. Få en trådløs mus, det vil jeg anbefale. Der er også fin plads til, den der sagtens skal stå der, så der er ikke nogen grund til at smide min. Når jeg siger, at jeg skal smide en skærmholderarm på, guys. Det er enten for, at det er noget, jeg kan ændre, som vil være nice. Eller så er det fordi, at jeres bord er mindre end jeres fucking skrivebord oppe i skolen. Så I skal nok lige få bruge pladsen lidt bedre, end at have sådan en kæmpe standard der. Der er et rimeligt puck setup her. Måske en trådløs mus. Mikken, den står sådan lidt sjovt. Den står faktisk lidt for langt væk i forhold til, hvis man skal bruge den. Så vil jeg nok hellere bare bruge headset-mikken, hvis man lige vil have tænkt sig at bruge den så langt væk der. Nice nok skærmen, den står sådan der. Clean. Eventuelt, nu ser det ud til, måske der er lidt mangel på plads her i forhold til musemåden. Så eventuelt får den her også op på en skærm med skærmholder engang. Også den her for den sags skyld. Så vil det holde, så vil det være nice. At du ikke ser mit. Hvad er dit? Lad os sende et ekstra billede. Med cable management. Det er sgu også mere fint, det der. Det ser man ikke. Han er lige sådan her fire billeder, fordi han gør en flex. Det ligner ikke, at det er sengebordet ned med computeren på gulvet. Fortnite, mikken, den sidder også lidt sjovt. Hvorfor er det, alle folk har sådan nogle mikrofoner der? Jeg forstår simpelthen ikke. Ja, nej, han har det SteelSeries Artist headset. Det er altså god nok lyd i. Ned med det der på gulvet. Jeg ved ikke lige, hvad det der det er. Eventuelt, det ser ud til, at der er den der træls. Så bare få en skærmholder på. Det er meget nemmere. Trådløs mus, tak. Der er skærmholder på. Nice. Computeren står også på et andet sted end skrivebordet. Nice. Det er et meget lille skrivebord, men pladsen har gjort godt, i og med, at de hænger alle sammen skærmene. Jeg ved ikke lige helt, hvorfor den vender sådan der, men hvis du synes, det fungerer, så er nice. Der er også dejligt stor musemod. Der er computeren i en så lille, der gør den egentlig ikke noget, den er på bordet. Og det er heller ikke, fordi der mangler plads. Så det er også nice clean. Der er ikke så mange kabler faktisk, så det er også ret spurgt. Clean. Tror du, det er set? Det er fucking spiller, det der. Det er nice. Der er selvfølgelig også noget RGB-lys under. Og simpelthen en laptop, en computer, en router og en PlayStation på bordet. Det er altså, det er jo sengebord, men så snart du hæver den fucking 1 cm, så fucking begår dit skrivebord, så du kan på din computer. Så det får du ikke meget, meget ud af at have et hæve sengebord, så du skal bare sætte den på gulvet. PlayStation kan egentlig godt være der, men jeg forstår ikke lige helt, hvorfor bærbaren er der, om det er bare fordi din skolebærer var sat til opladning. Så med computeren nede på gulvet, det kan du lige så godt, der er rigende plads her. Motoren virker ikke på bordet, så er der slet ikke nogen grund til. Igen, computeren den har ikke rigtig nogen purpose her. Der er også fuld sved foran at sætte op her. Den er nede på gulvet, som skal være. Perfekt. Der er fuld sved med skærm her. Hvis man virkelig gerne vil have den nice, så fucking igen skærmholder. Du kan få den helt op i fjeset, og så hænger den bare. Og så kan du køre musen under. Du kan legit sidde, du kan jo sidde under skærmen, og så køre din mus, fordi der ikke er nogen fod på. Det er altså fucking sved, hvis man skal sidde helt op. Og det ser ikke rigtig ud til tastaturet har den mest bekvemte position. Så eventuelt få en kæmpe musemod, og så i stedet for at det ligger sådan halvt op på skærmfoden, så få en, der kan holde den. Altså jeg forstår godt, altså grunden til, at man sidder sådan der,
grund til, at man sidder sådan der, det er fordi, i gamle dage, dengang man var til LAN, så var der rigtig lidt plads. Og det vil sige, hvis dit tastatur, det var sådan her, så kunne du vente sådan her. Og så har du lige pludselig lidt mere plads med at gå med. Det er fordi, du ikke har så meget plads, og derfor man spillet med det. Men også bare fordi, det er jo lidt mere... Hvis jeg kunne få min mus og keyboard rigtig langt under skærmen, så ville det være fint, men det kan man ikke, fordi der er en skærmfod. Og så giver det bedre mening at så spille sådan lidt skråt, fordi du skal gerne have din arm så langt så langt fremme som der som du har der. Clean skærm, nice. Det ved jeg ikke lige, hvorfor den er sådan der. Det er nok bare, hvis man godt kan lide, jo, der er selvfølgelig noget, er det aktier eller hvad? Så skal man have sådan en stonks liste der. Det er nok også fint nok. Nice position på mikrofonen, det kan jeg godt lide. Måske en større musemod, den ser rimelig fucking tiny ud. Nu ved jeg ikke, om du sidder gamer eller hvad der gør, men en større musemod vil nok gå underværker. Sammen med en trådløs mus også eventuelt. Hvis jeg ikke ud til det der kabel, det bliver holdt særlig godt. Men det ser cool ud. Med ny musemod. Der er i hvert fald en rimelig musemod. Der er stokker på løbet på bordet, fordi der er selvfølgelig plads til heroppe. Det ser ud til, at der er meget plads. Måske en holder til begge skærme, måske. Sådan en, der holder begge. Så, ja, det ser vi ikke lige. Er der en headset stander foran skærmen? Hvordan fanden kan du se, hvad der sker nede i bunden af skærmen? Og hvad er det, der hænger så trist der? Nice. Seriøst. Hvorfor er det, at der er nogle setups, jeg har fået 5 gange, mand? Nu scroller jeg altså bare igennem og vælger nogle random, fuck det. Fyre noget på gulvet, super. Clean, mikrofonarm, godt. Headset, nice. 2 skærme. Det ser også meget clean ud, det der. Mandet. Der er fuld sved setup her, mand. Tastatur, SteelSeries, jeg tror, det er headset. Monitor, gaming skærm, MacBook. Styr på det. Det er også meget fedt gaming corner, det der. Det er hyggeligt. Fix kablerne en gang her til lidt noget jøl, og så skru lige ned for det blå lys en gang. Og så skal du ikke sove om natten. Hvad er det her? Er det en MacBook, du sidder til? Altså, det er clean nok, men jeg skal ikke sidde og game på det der. Må jeg alle indrømme. Jeg ved ikke, hvad du er bedre på. Eureka her. Det er sat med trængt. Det er simpelthen ikke meget plads. Jeg vil sige, skærmholder til skærmene, fordi at, hvad fanden er det for en, du spiller på? Spiller du på den skærm eller den skærm? Få smidt skærmholder på, fordi lige nu sidder de sådan lidt sjovt. Især fordi, at du kunne sagtens have den her til at stå sådan 90 grader, eller 45 grader her, og så den her skærm kunne være så langt oppe i væggen som muligt. Så har man mere plads til at spille på her. Bare mere plads på skrivebordet generelt. Du lægger ikke mærke til antisemfladet. Var det sådan lidt? Nå! Yo! Goated, bro! Det er fandme fedt, det der, mand. Statement, bro. Statement. Det er fucking goated, det der. Manage setup, seriøst. Så musemod. Keyboard, mus. Fuck, det var altså fucking clean, det der. Måske en skærmholder, I don't know. Kommer det der på, hvis du sidder og sveder FPS-spil, så måske ikke lige det mest bekvemte setup, det der. Men hvis det fungerer, så fungerer det. Hvis det er, jeg køber en AX3 fra SteelSeries, er der så et USB-stik med, siden at den er trådløs, der skal den connectes via Bluetooth. Den connecter man via sådan en lille dongle. Den er der, så man bare sådan her til computeren. Men det er fucking nice, den der. Det er noget med ned på. Det er det også, heller clean. 3 skærme. Det er bare lidt en sjov mic, eller en sjov fod, det der. Hvordan fanden sidder den fast egentlig? Fordi de sidder sådan lidt for skudt, de skærme her. Men det er nok fordi, de er lavet til en større skærm. Men stor musemod, nice, Google Home, Fine Touch, lækker keyboard, trådløs... Ikke en trådløs mus, det burde det være. Trådløs headset, mikrofon også. Altså computer med sådan en lille køreting, jeg ved ikke hvorfor, men det er nice, det er clean. Good shit. Jeg ved ikke, hvorfor der er en her, der er ved at tage et billede, mens han er ved at hoppe ind i Fortnite. Flot strømpe. Youngers. We need wires, true. Bunch of fucking wires. Eat, sleep, game. Okay, den har mor ikke godkendt, den der, det der klistermærk der. Jordens mindste gamer setup herovre. Omega Gaming Station med ret og pedaler og sådan noget der. Wireless socker, det er jeg klar på. Han har simpelthen også en RKB-stol, ham der. Der er lige en iPad til at sniffe fra der. Så er der kæmpe musmod, det er nice. Kreativ nok med at stable det derop. Altså man kan godt se nogle af de her ting her, de er på budget. Og det er egentlig også fedt nok, fordi jeg kørte det lidt på samme måde. Altså dengang jeg havde sad og havde sådan en PPK setup. Der må man også bare gøre, hvad man har at gøre med. Så der handler også bare om at være kreativ. Og det behøver ikke at være dyrt at være kreativ. Så det handler bare om at fucking få fikset det og gøre det nice. Jeg fucking havde en Lego-kasse til at være under min skærm, dengang jeg var mindre. I hvert fald en mousepad. Det er en... hvis det ikke er en Jackson musmod, så er jeg ikke tilfreds. Er du godt humør i dag? Du virker lidt down? Det er fordi, jamen, når man sidder og kigger på fucking de fuldstændig samme RGB-setups, så er det ikke så spændende. Jeg har faktisk gået fra 3 til 2, synes jeg, at 3 blev for meget. Altså, jeg havde 4 engang. Hvor havde vi mit helt overdrevet... Det var altså bare tiderne dengang. Det er altså bare... Det var fandme noget med noget på de der... Prøv lige at se de der skærme der, mand. Det er altså bare boss at have det der som second skærm, mand. Hvad så? Det var fandme noget med noget på, mand. White monitors. Bunch of fucking wires. Man har ikke et gaming setup for 2018. Man har for 2017 her.
Nå jo, prøv at se her. Så køber jeg sådan en kæmpe... Den koster 800 kroner eller sådan noget. Det er altså bare en motherfucker skærmholder det der. Åh, det er ikke engang, jeg streamer med en skærm ved siden af. Fuck, det var dumt. PC-lyden er lav. Jamen, jeg sidder og kigger på lyden, jeg sidder bare og spurgte frem. De der mogeklæder, der tease var det shit. Har jeg ikke et, hvor man kan se hele setup engang. Så dengang jeg bare havde fucking billeder på væggen, mand. Monitors. Fucking 4 monitors, mand. Softboxes. Små sure. Kan man lige få et frame her, hvor man har det hele. Det var fordi, jeg sendte de gamle skærme tilbage, fordi jeg synes, de var lidt træls, de der white monitors der. Har en skærm der, alle sammen fucking... Så jeg kan huske, de her tre skærme, de er 165 Hz. Og så den her, den er kun, den er så bare 60 Hz, fordi den bare skulle have tynde bezels. Det der, det er altså bare et mandeskærm setup. Så det var low-key clean, det der. Men det der, det var sådan helt åndssvagt, men så havde jeg Spotify her på, så brækker jeg bare nakken hver gang. Det er simpelthen så dumt, altså. I kan prøve at se, hvordan mit OBS ser ud lige nu. Der er simpelthen ikke nogen point i at have så mange skærme. Lige nu har jeg min skærm herover faktisk, den bruger jeg kun til at Spotify og Discord på. Sådan her ser mit OBS ud lige nu. Der er alerts herovre, chatten er herovre, og så har jeg min preview her. Og så har jeg så sådan noget, alt information og sådan noget hernede. Så stort set sådan noget chat og OBS på en skærm, og alerts, det har jeg jo så smidt over på en skærm nu jo. Skærmet får mig som en penis. Så havde chatten til at standalone stå på en skærm dengang. Det var latterligt. True. Der var meget smæk på. Så nu kan alting sådan lidt bedre mening, og altså... Det her, det var også bare sådan mere sådan... Det var mere for at flex på damerne, end det er for fucking at gøre det praktisk. Det her, det er sådan rent praktisk. Man skal have en sikringsskærm, man skal bare have en eller anden skærm. Kæft, jeg så sjov ud. Hvad fanden har jeg lavet med mit hår, mand? Synes, det er bare... Håret startede bare herover, der var bare en stilkæv, og så er det bare gået hele vejen her rundt om, mand. Jeg har haft sådan noget... Hvorfor? Jeg har haft sådan noget sækker Cody-hår, og sådan noget helt uironisk.